iPhone 7. iPhone 7 blev annonceret i går, og det var rigtig fantastisk, men det som ikke alle ved, det var, da Tim Cook han gik af scenen 30 minutter senere. Hvis man blev på online streamen, så skete der faktisk noget helt fantastisk. Og det der skete, det var, at de dedikerede fans, som blev på streamen, de fik et sneak peek af iPhone 8, som de selvfølgelig allerede er i fuld gang med at udvikle for at have den klar til næste år. Jeg optog streamen og kan nu heldigvis bringe den til jer, så I også kan se det. Jeg håber, I er lige så excited for iPhone 8, som jeg er. iPhone 7 Plus har to kameraer. Men hvad hvis jeg fortalte dig, at det ikke er den øvre grænse for, hvor mange kameraer en telefon kan have? Hvorfor stoppe ved to? Vi introducerer nu iPhone 8. Vi bringer dig en telefon med 30 kameraer, 30 gange så meget sjov. En telefon, der er så smart, at den selv kan tage billederne. Med det tidsløse design kan du nu uden problemer tage 30 dickpics på én gang. iPhone 8. iPhone 7 blev dyppet i vand og er vandtæt. Det er også meget belejligt. Hvis du eksempelvis taber din telefon i toilettet. Men hvorfor stoppe der? For hvad nu hvis en person har glemt at skylle ud i toilettet? Er din telefon så også afføringsafvisende? Vi præsenterer iPhone 8. Vores medarbejdere har glædeligt stukket hånden ind og ud af en kos endetarm med iPhone'en i hånden. Og kan nu stolt sige, at den er afføringsafvisende. Du kan bogstaveligt talt skide på din iPhone i ugevis, uden at ødelægge touchdisplayet, takket være den nye pøllepartikel panserskærm. iPhone 8. iPhone 7 havde et forbedret kamera, der tog billeder op til 5 gange så godt. Men hvorfor stoppe der? Med vores 30 kameraer kan du zoome som aldrig før. Tag for eksempel dette billede. En mand, der står på afstand på havnen. Et billede, der tager sig godt ud, også på trods af, at lyskilden er meget svag. Vores kamera opfanger nok lys til, at man kan zoome op til 10.000 millioner milliarder og nogle flere gange. Og hvis vi anvender denne zoom, vil manden pludselig komme tættere på. iPhone 8. Batterier, næseringer, dickpics ikke inkluderet. Bestil nu.